Så ja, lad os komme med. Trøje. Og så har jeg valgt den her jakke, sådan en teddybærjakke, og så har jeg lige valgt sådan en her. Så ja, og så bagefter så får hun lov til at style mig, så det bliver mega spændende. Okay, så har vi den første outfit, og det ser sådan her ud. Jeg synes faktisk, jeg er faktisk meget godt tilfreds. Jeg skal lige se. Hvad mener du? Bukserne, trøjen passer ikke sammen. Det gør jeg, den er. Jeg synes faktisk, det er meget fint. Og det er for stort til mig. Jeg synes faktisk, det er meget pænt til dig. Hvad synes du selv? Det er for stort. Men altså, hvis nu det var din størrelse, hvad ville du så synes? Nej, det kan ikke. Men hvad synes du så er det bedste? Jeg synes faktisk, at trøjen den er pænest. Det er no-go herfra, eller hvad? Ja. Jeg synes faktisk, det er klærende. Så har vi nummer 2 outfit. Jeg synes faktisk, det er meget, meget flot. Jeg synes, det er flot. Hvad synes du, er Bia? Nej. Skal vi gøre det der? Hvad kan du bedst lide ved det? Noget af det. Ja, jeg synes faktisk, jeg er meget godt tilfreds. Ja. Det var nummer 2 outfit, og nu det er Bias tur. Er du klar til at style mig nu? Ja. Okay, det bliver meget spændende. Hej, jeg hedder Bia, jeg skal style Sille i dag. Men jeg ved ikke helt, om jeg må. Hvad? Må du gerne? Må jeg bestemme lige præcis, hvad jeg vil? Ja, du må bestemme helt, hvad du selv vil. Hvad? Du må ikke sige nej til noget. Nej, du bestemmer helt, hvad jeg skal have på. Så jakken den er sådan fed nok, men bukserne de er meget for stramme, og jeg tror lige, jeg skal have noget luft her. så ja, bukserne de er lidt stramme heroppe, men ellers jakken den er faktisk fin nok, og trøjen er sådan okay. Men det ville ikke være noget, jeg ville købe, tror jeg. I hvert fald ikke bukserne. De gør nok lidt. Nej. Men det var første outfit, og så går vi videre til det næste. Okay, så har vi outfit nummer 2, og det vil jeg vise her. Altså, jeg synes faktisk, læderjakken, den kunne jeg godt finde på at købe. Jeg synes, den er mega fed. Og sådan, ja, den kunne jeg faktisk sagtens kunne finde på at købe. Trøjen, det ved jeg så ikke lige helt, for jeg ikke så meget på sådan crop tops og sådan noget. Men jeg synes faktisk, den er ret pæn til den her nederdel. Så ja, men helt klart, læderjakken kunne jeg godt finde på at købe. Og så er det lige nederdelen. Det er nederdelen. Nederdelen! Altså, jeg kunne måske godt finde på at købe den, fordi den er sådan... Den passer fint, men jeg ved ikke rigtig, om det sådan bliver mig sådan. Sådan helt, men ja. Så tak til Bia for at style mig. Det var rigtig godt. Altså, jeg synes faktisk, at læderjakken, den kunne jeg godt finde på at købe. Jeg synes, den er mega fed. Og sådan, ja, den kunne jeg faktisk sagtens kunne finde på at købe. Trøjen, det ved jeg så ikke lige helt, for jeg ikke så meget for sådan crop tops og sådan noget. Men jeg synes faktisk, den er ret pæn til den her nederdel. Så ja, men helt klart læderjakken kunne jeg godt finde på at købe. Og så er det lige nederdelen.
Det er nederdelen. Nederdelen, altså jeg kunne måske godt finde på at købe den, fordi den er sådan... Den passer fint, men jeg ved ikke rigtig, om det sådan lige er mig sådan... Sådan helt, men... Ja. Så tak til Bia for at style mig. Det var rigtig godt.